Hej Tyre, så blev det december måned og min årsdag. Woo! Det er lige præcis et år siden 1. december, at jeg lavede mit første opslag her på Facebook. Så det skal fejres. Og det er derfor, jeg er iklædt, hvad hedder det, december måned, og vi skal jo fejre julen, så derfor har jeg det her fjollede kostume på. Men når det så er sagt, så har jeg selvfølgelig trukket nogle kort til dig, og det første kort, du har fået, det er 10 stave. Og 10 stave handler altså om, at det har været en svær periode for dig. Det er ligesom om, at det er gået mere ned ad bakke, end det er gået op ad bakke, eller det er i hvert fald sejt at komme fremad. Og det er et skridt frem og 10 tilbage. Og du føler dig virkelig medtaget. Det er jo et min nye kort fra Starman, så jeg er nødt til lige at kigge lidt på dem, fordi jeg er ikke så fortrolig med dem endnu. Vi har manden, som er ude i ørkenen, så det har virkelig været tørt land for dig. Altså, det har været som at gå i ingenmandsland, og du har måttet gå vejene alene. Der har ikke været så meget kærlighed, der har ikke været så meget omsorg. Og det har virkelig bare været, jamen altså, du har haft et mål, og det har været at gå fremad, men det, selv det har været en udfordring for dig. Og så har vi altså alle de her trapper. Vi har en trappe her, og vi har også en trappe herovre, så der har været nogle nye begyndelser, men det er ligesom om, at de ikke rigtig... Det er ikke rigtig noget, der har været værd at smage på. Det kan være kærlighedsmæssigt, men det kan også være arbejdsmæssigt. Der har været nogle projekter, som du har kigget lidt på, men det har du lagt til side igen, fordi det har ikke rigtig føltes rigtigt, men du har heller ikke rigtig været i dit rette element, kan man sige. Vi har ilden heroppe, som virkelig symboliserer på, at nu er du altså ved at være tømt, altså der er ikke så meget mere energi i dig. Og det er altså også sådan, at når vi har 10 stave, 10 stave er heldigvis en positiv ting, fordi når vi har en tier, så har vi en transformation over til hofkortene. Så der sker altså en forandring nu. Nu er det slut med at træde vande, nu er det slut med at gå panden mod muren, og nu skal der altså til at ske noget nyt og spændende. Og det næste, du har fået, det er Temperance-kortet, og Temperance handler altså om at temperere. Det handler om at finde ro og balance i sit liv. Og det er ligesom om, at han står i... Altså, jeg synes, det ligner, at det næsten, altså, selvom det er lydbølger, så ligner det næsten også vand, han står i her. Og vand, det er følelser. Så du begynder altså at blive i harmoni med dine følelser igen. Du begynder at være centrum i dit liv, fordi vi har manden, der står i centrum af kortet her. Og tingene begynder altså at spille for dig. Vi har Dragens øje heroppe, som symboliserer, at der er altså nogen, der holder øje med dig, der er nogen, der har øje for dig, og det er altså i positiv forstand. Vi har også de to mennesker, der danser herude, og de er hvide, og hvid er symbol på noget nyt. Det er symbol på altså noget uskyldigt, altså noget, der virkelig kan blomstre sig til noget godt. Så virkelig det her med, at du går i tænkeboks her i november måned og får mærket efter, hvad er det, jeg brænder for? Hvad er det, jeg vil? Og hvilken retning skal jeg gå? Vi har hans hænder her. Du næsten fornemme, hvordan der står energier op fra hans hænder. Så har du spirituelle evner, er du den fødte healer, så har du i den grad kraftige hænder her i december måned. Der er i hvert fald fuld fart på med energierne, og du begynder altså mere og mere at finde din indre balance, men du begynder også at brænde efter og komme i gang med noget nyt, hvor her der har du virkelig slidt og slæbt, og det har været enormt hårdt, og det har været som at gå i ring. Vi har det her mønster her, som går i ring.
Det har virkelig været følsomt at løbe panden mod en mur, og det har, du har nærmest ikke kunne se muligheden for, hvordan du kunne komme fremad. Men når du kommer til temperance, så begynder der altså at blive balance i tingene igen. Og det er altså primært i forhold til relationer til andre, fordi vi netop har de her to mennesker, der stiger op fra hænderne af. Det næste kort, du har fået, det er bærernes knægt. Og bærernes knægt, han rækker ud efter den her knægt, så enten er det dig, der er knægten, og rækker ud efter, efter kærlighed, efter noget, en der kan yde noget omsorg over for dig, eller også er der en, der tilbyder sig sit hjerte til dig, eller tilbyder et projekt eller et samarbejde med dig. Vi har alle de grønne farver, og grøn er håbets farve, og så ser jeg altså også, Heroppe, der har vi en cirkel, så det her med, at du får afsluttet en masse cyklusser her i december måned. Og når vi får afsluttet nogle cykluser, så er det tegn på, at der er nye begyndelser til os. Og det er i den grad, det falder i den grad på et tørt sted. Det er ligesom om, han står på en rokke, en fisk, hvad hedder det, eller jeg ved ikke, om det er en fisk, men en rokke hernede, og det er, det kan altså godt være lidt rockerly-bunkerly, altså lidt ujævnt for ham, så det er ligesom om, at der skal ikke så meget til for at slå dig ud af kurs her i december måned, men det gør ikke så meget, fordi du er mindset på, at du skal bare op på hesten igen, og nu skal du altså ud og vise verden, hvem du er, og hvor dine grænser er. Hvad hedder det? Så det er bare her i starten af december måned, at det bliver lidt ujævnt terræn, hvis man kan sige det på den måde. Hvad kan vi ellers sige om det her kort? Vi har de to dødningehoveder, hvor der er et brev på toppen. Og dødningehoveder symboliserer døden, og døden er en ny begyndelse. Og fordi der er et brev ovenpå, så ser jeg det altså som om, at det, hvad hedder det, der er noget, du får afsluttet ved netop at skrive et brev, eller ved at få lavet en afslutning. Og når jeg siger afslutning, så kan det være, du får afleveret dit bachelorprojekt. Jeg ved, nogen på sygeplejerskeuddannelsen sidder i hvert fald og skriver bachelorprojekter nu. Det kan også være, at du simpelthen for at få afsluttet nogle ting i dit liv, er nødt til at skrive et brev til dig selv. Det behøver ikke nødvendigvis at blive sendt til nogen andre. Det er en meget specifik budskab, men det er altså det, jeg umiddelbart får ind. Og så har vi globussen, og den er der ild i. Så der er altså virkelig også nogen, der går og tænker på, og skal flytte. Hvor skal jeg flytte hen? Skal jeg blive på den arbejdsplads, jeg er nu, eller skal jeg flytte? Skal jeg blive i den bolig, jeg er i nu, eller skal jeg flytte? Eller måske jeg burde flytte til udlandet, og hvor skal det så være henne, hvad skal jeg lave, hvor skal jeg bo. Når vi ser en globus i al almindelighed på tarotkort, så handler det altså om rejse. Det kan også være, at du tager med din familie på en rejse i december måned, men for nogen handler det simpelthen om at planlægge den her rejse, du skal på. Så spørg dig selv, hvor går rejsen hen? Hvad hedder det? Så har vi, det er faktisk lidt uhyggeligt, vi har en det ligner næsten en død kvinde, der ligger her ved bredden, og så har vi alt vandet hernede i grotten. Så der er altså også noget afslutninger med gamle forhold, apropos dødning i hovederne, og vand, det er følelser, så der bliver ligesom, der bliver bragt ligevægt i nogle ubalancer, rent forholdsmæssigt. Det kan være, at du har været oppe og tottes med din bedre halvdel, din mor eller din far, men december måned gør altså, at der kommer balance i tingene igen. Hvad kan vi ellers få frem af det her kort?
der, altså, jeg har også lyst til at sige, at for nogen, der er der altså virkelig også gang i, i det seksuelle, fordi prøv lige at se, hvordan han lyser op for skridtet af, og det ligner næsten et kors. Så jeg har altså også lyst til at sige, at der er altså nogen, der går i celibat her i december måned. Ja, det er ikke særlig rart at få at vide, men det er der altså nogen, der vil gøre, og nogen, der simpelthen... rent altså trosmæssigt vælger at sige, der er bare lukket for min seksualitet, for at jeg simpelthen kan finde ud af mig selv. Og for andre handler det simpelthen om at forbinde det seksuelle til hjertet, fordi du kan simpelthen se, hvordan det elektriciteten den går ned fra skridtet af og så op til hjertet. Ja, man kan få meget frem med de her kort. Så har jeg også trukket det her kort til dig, og det handler altså for nogen om, at der bliver undfanget et barn her i december måned. Det kan være, at du bliver gravid, eller din bedre halvdel bliver gravid, men der er altså et barn. Og et barn symboliserer altså, ud over selvfølgelig en graviditet, så symboliserer et barn en ny begyndelse. Og apropos, som jeg startede med at sige, så er der virkelig nye begyndelser, fordi det har virkelig været sejt. Så der er nye begyndelser på spil, og det her projekt, den her nye begyndelse, går altså i gang her i december måned. Hvad er det, han har på hovedet? Han har en tatovering af en mand på hovedet, og han er... Han ser egentlig lidt uhyggelig ud, men han er afventende, så det her med, at du er altså lidt mistroisk her i december måned, der du har øje på tilværelsen, du har øje på mennesker, men fordi du har været så meget igennem, så er du altså ikke helt blåøjet. Du iagttager alt det nye, der skal ske. Og det er også rigtig fint at være kritisk i den situation, som du befinder dig i. Men det ændrer ikke på, at du glæder dig. Fordi læg lige mærke til, at barnet er altså i hans hjertesakra. Og så det er altså virkelig noget, du kommer til at brænde for det her nye projekt. Så for nogen handler det altså om kærlighed. For nogen handler det om den her frihed i at give slip i det her med at få afsluttet tidligere forhold eller få skrevet det her brev. Men der åbner sig i hvert fald op for en masse nye energier. Og jeg altså prøv lige at lægge mærke til, han har en hånd her, og hvor er den anden hånd henne? Den er her. Så han knuger altså også det her barn tæt ved sig, selvom han ser lidt skummel ud. Ja. Så har jeg trukket nogle hjælpekort, og det første kort, du har fået, det er duen. Tag springet ud i det ukendte, så virkelig gør noget nyt. Forsøg dig med nogle nye ting. Vi har regnbuen, og for enden af regnbuen, der er der en pose penge, så lurer mig, om ikke du er heldig enten at få en lønforhøjelse, få en bonus eller vinde i eventuelt lotto eller på et skrabelod. Og det er altså ikke nødvendigvis den store gevinst, der er tale om her, men en lille ekstra skilling. Det næste kort, det er at se dine frygtige øjne frigøre dig fra frygtens magt. Og det handler altså også om, at det her med at frigive dig selv. Apropos, jeg startede med at sige, at ham her, han skriver et brev for ligesom at få lagt gamle skeletter bag sig. Så har du nogle ting, som du går og bøvler med, som fylder i din hverdag. Få det afsluttet, om det er konflikter med mennesker, eller om det er konflikter inde i dig. Få det skrevet ned, for at du simpelthen kan få bearbejdet det og komme videre. Fordi december måned er i den grad stepbrættet til en helt ny begyndelse for dig her i januar måned. Det sidste kort, jeg har trukket til dig i denne omgang, kære tyr, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på her i december måned. Og du har fået en moldavit, ukonventionelt. Dine unikke kvaliteter
er en vigtig del af dit livsformål. Det er okay at være og føle sig anderledes end andre. Ja, så er det en fantastisk måned, du får her i december. Tusind tak, fordi du deler, liker og kommenterer alle mine opslag. Det betyder utrolig meget for mig. Jeg har drøntravlt her i januar måned, fordi jeg skal til både til eksamen, og så er jeg blevet booket til mit første foredrag. Så ønsker du en læsning her i december måned, så skal du skynde dig. Ellers så vil jeg bare ønske dig en helt igennem fantastisk måned, og vi ses i januar til endnu en ny læsning. Kan du have det fantastisk? Hej!